Lars, hvad er du? Lars. Lars. Okay, Mads, prøv at høre. Jeg har det sådan lidt svært med nyansatte, du ved ikke, men okay, nu ved du det. Så. Hvem tror du, vi er? Det her, det er Christian. Det er min bror. Han har 2 restauranter i Paris, ikke? Og jeg har sådan en lille bistro i Sydhavn, ikke? Nå, okay. Vi er vokset op her, så vi ved godt, hvem vi handler kunder og sådan noget, ikke? Og hvis du er en rigtig god receptionist, ikke? Så holder du lidt øje med, du ved, hvem er gæsterne, der er hvem, ikke? Og så giver du også værelse nummer 9 og nummer 19, ikke? Og så klapper vi Kaj til den gamle. Ja, men du står ikke her på listen. Hvad for noget? Prøv at kigge en gang til. Jeg tror det. Michael Klingenfeldt Hansen. Jeres far har sagt til mig, at Michael ikke er inviteret. Ja, jeg ved godt, hvad det er. Okay, Mads, prøv her. Lars, ikke? Ja, Lars. Det gik lidt amok sidste år, ikke? Jeg blev skidefuld og sådan noget, ikke? Og så når jeg drikker, så går det lidt amok og snapser for meget. Og når jeg drikker, så knalder det lidt ud, ikke? Vi må finde ud af et eller andet. Jeg fandme min familie med og det hele, ikke? Ja, Michelle er jo også, så... Ja, det ved jeg ikke noget om, det der. Jeg vil bare gerne vide, om der er et værelse, eller om der ikke er et værelse. Der er ikke et værelse. Så lad os godt tale med min far. Det er nu! Jamen, han er ikke kommet hjem fra jer. Så må du kræfte mig se at finde ud af et eller andet. Det er ligesom dit job, er det ikke det? Hva? Lars, find bare et værelse. Jeg skal nok snakke med far om det. Okay, prøv at høre. Hvis nu du tager et af de små værelser dernede, ikke? De bliver aldrig brugt. Nummer 3 og nummer 1 dernede, ikke? Kan du give os et af dem, så er det fint. Skal du gerne en nøgle? Nå jo. Ja, jeg må stå et eller andet sted. Ja, det var det. Er vores søster kommet? Nu gider du ikke høre lidt hurtigere. Det er min fars fødselsdag, forstår du. Han bliver 60. Alle de der mennesker, du kan se, det er nogen, som jeg skal modtage, så det kunne være meget fedt, hvis du gider køre lidt hurtigere.